Diwali in Sindhi. Hey, are you? Indian festival Diwali. What? Indian festival Diwali. Oh, okay. They are glamorous days. They are very many in the Neuschau. Og så er det, hvis jeg ved ikke, om I kan se det derinde, det er hester er klædt ud. Hallo! Oh, there goes my group. I better follow. Og der går de alle sammen, og vi er til. Så til Diwali.